på Instagram, hvor jeg spurgte, om jeg skulle ødelægge min kondisko med chilisauce. Svaret var ja, så tusind tak, venner. Jeg elsker også jer. Godt med chilisauce. Sådan der. Okay, vi prøver. Ved du hvad? Det er faktisk slet ikke så tosset. Man kan ikke rigtig smage chilien. Så tak for os. Og like og subscribe for part 2.